Fredag 21 til midnat. Præsenterer Esben Svenningsen og Jan Tulstrup. Den perfekte start på weekenden. Fed fredag. Hej Malte, velkommen til Fed Fredag. Hvad så, Fed Fredag? Hvad så, Malte? Hvad laver du? Jeg skal ud til festival. Hvad er det for en fest? Det er halvfattig. Malte, hvem er det, du har i baggrunden? Du falder sgu ud. Malte, er det piger, du har i baggrunden? Og der er flere. Malte, har du piger i baggrunden? Prøv lige igen. Malte, er du fuld? Om hvad for noget? Har du piger, der er i baggrunden? Det havde jeg lige før. Hvorfor? Jamen, ja, der er piger i baggrunden. Sådan, ja! Ja, så er fredag, der